Vi har hos Rombo igennem længere tid arbejdet med et spændende projekt, som vi har glædet os til at dele med jer. Vi har igennem 12 år erfaret, at romsmag er en meget personlig ting, og derfor giver vi nu vores kunder mulighed for at skabe sin helt egen rom. Det bliver dine valg, der afgør, hvad vi skal nå frem til i sidste ende. Alt fra romstil, romtype og frem til, at det bliver flasket. Vi sørger for, at det bliver lavet professionelt, og at vi til sidst når frem til et unikt produkt, der er din helt egen rom. Når du sidder på terrassen med den her romflaske, når den er færdig, og deler den med venner, deler den med familie, eller du har lavet den til dit firma og deler den ud til dine kunder eller dine ansatte, så vil du føle en helt speciel fornemmelse. Vi har selv prøvet flere gange hos Rombo at lave vores egen rom, og det kan noget særligt. Hvis du vil vide mere, kig ind på rombo.dk eller kom ind og tale med os i butikken på Frederiksberg.